Oj. Vi knappede lige en Pepsi Max op for at få tungen på glæde. Her. Velkommen til endnu en episode af Det kommer an på. Tusind tak, fordi du har tunet ind, om det er på YouTube, Spotify eller Apple Podcast, eller hvor end det nu måtte være, du har tunet ind. Så tusind tak. Jeg er din vært, Morten NP, og velkommen til femte mandag i træk, tror jeg. Jeg har sat mig et mål om her i 2022, at podcasten skal udkomme hver mandag. Klokken 6 med forbehold for ferie og så videre, men I kan godt regne med, at hver mandag klokken 6 der ligger der en ny podcast til jer omhandlende træning. Så hvis du har lyttet med i alle afsnit her af sæson 2, så vil jeg sige tusind tak. Hvis du lytter alle sæson 1 afsnittene, så endnu mere tusind tak for fanden. Og hvis du er ny, så vil jeg bare sige velkommen til podcasten, som hedder Det kommer an på, fordi vi besvarer spørgsmål, der kommer fra Instagram, TikTok eller whatever, lidt mere dybdegående. Og i dag skal det handle om makrofordeling i cut eller bulk, og sådan set også ligevægt. Inden at vi lige kommer til dagens emne, så bliver jeg lige nødt til at lave en anbefaling på Netflix. Der sker det i sidste uge, at vi ryger i isolation herhjemme. Klar jeg, klar for the vet, og jeg undgik, men vi bor i en meget, meget lille lejlighed, som er her, hvor jeg optager den lige nu. Og man kan sgu ikke rigtig isolere sig selv. Så jeg blev nødt til at isolere mig med hende. Og når man går i isolation, så ser man Netflix. Og sådan er det bare. Så der kommer lige en kæmpe anbefaling på Archive 81. Arkiv 81 på Netflix. 8 episoders serie, som minder lidt om The Sinner. Hvis I har set den på Netflix, også kæmpe anbefaling. Lidt Stranger Things, kind of. Det er sådan lidt mørkt, det er lidt uhyggeligt. Det er sådan en serie, hvor at hver gang du har afsluttet et afsnit, så får du lyst til at se et mere. Jeg siger ikke, at vi så alle afsnit nærmest på en dag. Vi så 6 afsnit på en dag, og så tog vi de 2 sidste dage efter. Kæmpe anbefaling. Virkelig, virkelig god serie. Hvis I har set det, så skriv lige ned i kommentarfeltet, hvad I synes. Fordi vi var helt solgt herhjemme, og jeg har snakket med nogle af mine klienter om det, som allerede... jeg har en amerikansk klient, jeg sagde til, at hun... Jeg var ret sikker på, at hun ville synes, det her var nice. Og hun var sådan lidt, ja, Morten, det er fint nok. Altså, du giver lort anmeldelser. Siger nej, det her, Gillian, this is the one. Der går 4 timer efter, vi har afsluttet den session, så skriver hun bare, holy lord, I just watched the first episode. Så hun er hooked. Jeg siger selvfølgelig ikke, at det er en garanti for, at I bliver det, men jeg har da i hvert fald en, som jeg har anbefalet til indtil videre, der synes, at det var en anbefaling værd. Så Arkiv 81, Archive, er det sådan, man siger det på engelsk? I don't know. 81, 81. Men nu skal vi nok komme til dagens emne, som er makrofordeling på cut eller bulk. Og heldigvis for os, så er det ikke så... Metoden for at finde kalorierne er ikke anderledes. Så jeg kommer til at slynge nogle tal ud i podcasten her, så hvis du har brug for at skrive ned eller noget, så find et eller andet frem, notebook, pen og papir, eller bare noter på telefonen. Så... Det er vigtigt at sige, at den udregning, jeg kommer med i dag, det er den, jeg selv bruger til mine klienter. Men uanset om du bruger den udregning, jeg kommer med i dag, eller finder en udregner inde på Google, skriver beregn ligevægtsindtag, alt sammen vil altid være en i går så en god OK måde at finde et ligevægtsindtag på. Med OK mener jeg, at når man har lavet de formler, som beregnerne på Google bruger, er jo formler, der er lavet i forhold til gennemsnitter af mennesker. Det vil sige, at den regner et eller andet ud, den tænker rigtigt, men det passer jo ikke på alle mennesker.
Så derfor vil den bedste metode altid være, at hvis du gerne vil finde dit kalorieindtag, så start allerede i dag, eller i morgen nok nærmere, med at få varet dig hele ugen. Om morgenen, når du har pisset og skidt af, eller hvad du nu gør om morgenen, tag en morgenvægt hver dag i 2 uger, og sørg for, at du tracker din mad. Og når jeg siger tracker din mad, så betyder det ikke, at du nødvendigvis behøver at ændre noget. Du bliver bare nødt til at tracke din mad, således at du ved, hvor mange kalorier du får i de her 2 uger. Det vi så vil kigge på, er, at du finder ud af, hvad du gennemsnitligt har spist om dagen af kalorier i de her 2 uger. I uge 1 finder du et gennemsnit, og i uge 2 finder du et gennemsnit. Og det samme gør du så med din kropsvægt. I uge 1 finder du et gennemsnit kropsvægt, og i uge 2 finder du en gennemsnit kropsvægt. Hvis du kan gøre det her i 3 uger, endnu mere præcist. Hvis du nogenlunde kan spise de samme kalorier, så vil det være rigtig godt for dig, fordi så dikterer det nemlig, at hvis lad os sige, at du spiser 3.000 kalorier dagligt og vejer dig selv. Hvis du kan se, at din vægt er uændret, lad os sige, at du gør det i 3 uger. Uge 1 er ligesom udgangspunktet, gennemsnitsvægten i uge 1. Du vil kunne se hen over de 3 uger på gennemsnitsvægten, om den ændrer sig, eller ændrer sig op eller ned. Ændrer den sig nedad, lad os sige, du vejer 80 kilo som gennemsnit i uge 2, og vejer du i uge 3 79,5, jamen så ved du, at du er i et kalorieunderskud ved at ligge på 3.000 kalorier, for eksempel. Er vægten derimod gået op på 81 kilo fra de 80 i uge 1, jamen så ved du tydeligvis, at du ligger i et kalorieoverskud, og er vægten uændret, så giver dig selv, så ligger du på ligevægtskalorier. På den her måde, så har du reelt data, som er specifik til dig, og det er jo det, du er interesseret i, er at finde ud af, hvad dit ligevægtsindtag er, og ikke hvad en eller anden formel fortæller dig, dit ligevægtsindtag er. Fordi at grunden til, at vi også kører med gennemsnitter, er, at der vil altid være dage, vi bevæger os lidt mere end andre, også selvom vi tæller vores skridt. Der vil være dage, vi spiser lidt mere, derfor bruger vores krop mere energi på at nedbryde den mad. Så de her udregnere kan ikke altid bare give dig et korrekt tal, men det kan give os en idé. Så det første, jeg vil gøre, hvis du gerne vil finde dit ligevægtsindtag, det er simpelthen at indsamle noget data. Sørg for, at du vejer dig selv hver dag om morgenen, efter du har været på toilettet i 2 til 3 uger. Sørg for, at du tracker din mad, og sørg for, at du spiser nogenlunde det samme mad. Mængde kalorier, om det er, lad os sige, det er 3.000. Det er lige meget, om det er 3.000 lige ud, eller det er 2.950 eller 3.050 kalorier. Sørg for, at du spiser nogenlunde det samme, og regn så i gennemsnit ud, hvad spiser jeg i gennemsnit om dagen i uge 1, 2, 3, og hvad varede jeg i gennemsnit for de 2 uger i uge 1, 2, 3. Og så vil du kunne se, om du ligger i et kalorieoverskud eller et kalorieunderskud. Godt. Hvis vi nu ikke har nogen fucking idé om, om det er 2.000, vi skal spise, eller om det er 3.000, vi skal spise. Hvis vi gerne vil finde ud af, okay, hvad vil være et ok sted at starte, så er det en formel, kan være rigtig god. Okay? Så, vi skal bruge din kropsvægt. Det er det første. Og nu bruger jeg 80 kilo som værende eksemplet, men du kan bare tage din egen kropsvægt. Det første, du gør, er at tage din kropsvægt, 80 kilo, og gange med 22. Hvis du vejer 80 kilo og gange med 22, så giver det 1760. Det vil være dit basal stofskifte, basically, den prøver at regne ud her. Det vil sige, det er den mængde kalorier, du forbrænder ved at bare ligge i sengen og ikke lave noget en hel dag. Det er det, din krop automatisk forbrænder. For at diktere, hvor meget du forbrænder med den aktivitet, fordi du går selvfølgelig i skole eller på arbejde, eller du styrketræner, eller du går med hunden, eller hvad end det nu kan være. Så skal vi jo gange dit basal energiniveau med en form for aktivitetsniveau. Og i virkeligheden, så kan du gange med alt fra 1,3 til 2,2, alt afhængig af, hvor aktiv du måtte være. Er du stillesiddende, kontor og mus går måske kun 2.000 skridt om dagen, jamen så er vi længere nede i tabellen mod de 1,3. Er du håndværker, træner rigtig ofte, og har et par hunde, du skal gå med osv., jamen så ligger du nok tættere på de 2,2.
når du har fundet ud af, og det er en ekstrem bred range, I know. Det jeg gør er altid, og hvis jeg har med en stillesiddende person at gøre, en der har et kontorarbejde eller går i skole, så ganger jeg med 1,5. Så vi tager de 1760, det vi lige har regnet ud, 1760, og ganger med 1,5. Det vil give os et kalorieindtag på 2640 kalorier. Det vil være her, jeg vil starte. Det er her, jeg vil starte mine 2-3 ugers indvejninger af min kropsvægt og tracking af min mad, for at finde ud af, om 2640 er mit ligevægtsindtag. Har jeg med en tømmer at gøre, så vil jeg være tættere på de 2 og gange med. Det vil sige, at jeg vil tage kropsvægten 80 kg gange 22, som giver 1760, og så vil jeg gange det med 2. Og 1760 gange 2 giver 3520 kalorier. Og så vil jeg sætte dem på det. Jeg vil altid bede mine klienter om at følge de makroer, eller de kalorier, jeg giver dem til at starte med, og give mig den data på de 2-3 uger, for jeg kan bedømme, om vi ligger i kalorieoverskud eller underskud. Så, lige for at samle op. Du tager din kropsvægt, ganger den med 22. Der får du dit basal stofskifte tal, så at sige. Det er den mængde kalorier, du selv forbrænder i løbet af en dag, uden at røre dig. Det tal, du har fået der, det ganger du så med 1,5 eller 2. Alt afhængig af, om du har et stillesiddende arbejde, eller om du har et fysisk arbejde. Når du har fundet det, når du har fået det tal, så spiser du det antal kalorier i 2-3 uger, samtidig med, at du tracker din kropsvægt om morgenen, når du har skidt og pisset af. Okay? Godt. Lad os så sige, at vi har fundet vores ligevægtsindtag. Lad os sige, det er 3000, og vi gerne vil i kalorieunderskud. Hvor skal vores makroer, vores proteiner, kulhydrater og fedt, hvor skal de være? Så igen, vejer vi 80 kilo, så vil vi gerne have, hvis vi skal i et underskud, vi vil gerne sørge for, at vi bibeholder og vedvarer så meget muskelmasse som muligt. Så derfor vil vi gerne have et sted mellem 2 til 2,2 gram protein per kilo kropsvægt. Det vil sige, at vi minimum gerne vil have 160 gram protein på daglig basis. Når vi har fundet proteinen, så vil vi gerne finde ud af, hvor meget fedt vi skal have. Lad os sige, at vi vil ligge i 300 kaloriers underskud om dagen. Det vil sige, at vi spiser 2700 kalorier, fordi vi har regnet ud af vores ligevægt var 3000 med den aktivitet, vi laver. Så vil jeg have, at 25-35% af de kalorier kommer fra fedt. Det vil sige, nu er det bare hurtigt hovedregning, men det vil sige, at vi skal cirka have 70 gram. Måden vi regner det ud på, det er, at vi siger, okay, hvad er 25-35%, lad os bare sige 30% af de 2700. Hvor meget er 30% af 2700? Det er 810. De 810 kalorier, dem dividerer vi med 9. Det gør vi, fordi at der er 9 kalorier per gram fedt. Okay? Det giver 90 gram. Det vil sige, at vi skal have 160 gram proteiner, og vi skal have 90 gram kulhydrater. Okay? Vi vidste, at de kulhydraterne, de udgav 810 kalorier ud af vores 2700. Proteinerne, hvis de er 160, de udgør 640. Jeg ganger 160 med 4, fordi der er 4 kalorier per gram protein, vi spiser. Så derfor får jeg 640. 640 plus de 810, det giver 1450 kalorier. Det vil sige, at proteinerne og fedtet udgør 1450 kalorier ud af vores 2700. Det vil sige, at fra de 1450 op til de 2700, der er der 1250 kalorier tilbage. Jeg ved godt, der er mange tal lige nu, I know, men se om du kan holde tunge lige på den. De 1250 kalorier, der er tilbage, dem skal vi have til at komme fra kulhydrater. Kulhydrat er der også 4 kalorier per gram kulhydrat, vi spiser. Det vil sige, at vi tager de 1250 kalorier og dividerer med 4, og så får vi 312,5 gram kulhydrat
på daglig basis. Så det vil sige, for en fyr, der vejer 80 kilo, der skal have 2700 kalorier om dagen, skal han have 2 gange sin kropsvægt i protein, minimum, det er 160, så vil vi gerne have 30%, eller et sted mellem 25-35% af kosten kommer fra fedt, vi vælger 30, det vil give 90 gram fedt, og vi vil gerne fylde de resterende kalorier ud med kulhydrater, som giver os 312 gram kulhydrater. Så har vi ligesom sat makroerne for en fyr, der gerne vil cutte, som vejer 80 kilo. Igen, du bruger bare din egen kropsvægt til de her formler. It's the same. Vil fyren gerne bulke i stedet for? Så fordi at vi er i et kalorieoverskud, så behøver vi ikke lige så meget protein. Vi kan godt spise mere protein. Vi kan sagtens spise lige så meget, vi gør under cut. Det kan vi godt gøre i bulk, men vi behøver ikke. Det vil sige, at er vi i bulk, og vi har svært normalt med at få så meget protein, så kan vi skære ned til omkring 1,8. Kvinder vil jeg normalt ligge 0,2 gram under. Det vil sige, at en kvinde kan godt ligge mellem 1,8 til 2 gram protein per kilo kropsvægt, når de cutter, og når de bulker kan godt ligge fra 1,6 til 1,8. Hvor en fyr vil jeg lægge typisk 1,8 til 2 gram proteiner per kilo kropsvægt. Udover proteinen kan være lidt lavere, så vil jeg typisk sætte fedtet det samme sted, det vil sige stadigvæk et sted mellem 25-35% af den daglige kost. Det kommer an på præferencen. Kan du godt lide fedtholdige fødevarer, så vil den ligge højere. Kan du godt lide at spise mindre fedt, så vil den tættere på 25%. Så det eneste, der sådan set vil ændre sig lidt i vores ligning, det er, at proteinerne måske vil gå lidt ned, således at der er plads til, at vi enten spiser en lille smule mere fedt eller lidt mere kulhydrat. Okay? Grunden til, at vi skal have mere protein, når vi er et cut, det er, fordi vi ikke får nok proteiner, og proteiner kalder vi, at de er muskelbesparende. Det betyder, at når vi er i kalorieunderskud, så skal vi have energi et andet sted fra. Og det kan musklerne give os. Men får vi en overdyngning af proteiner, så kan proteinerne hjælpe med at give os energi, og derved tager vores krop ikke energi fra muskelmassen, men proteinerne i stedet for. Derfor vil vi gerne ligge i et højere proteinindtag, når vi cutter. Okay? Så jeg ved godt, der var rigtig, rigtig mange tal der, og det er slet ikke så svært, som det lige lyder, hvis du fik skrevet formlerne ned. Jeg skal nok skrive dem i beskrivelsen til episoden her, hvis du ikke fik det hele med. Så gå ned i beskrivelsen og kig der og brug din egen kropsvægt. Og om det er det ene eller det andet, det er ikke altid så skide vigtigt. Så længe du opfylder, at du får omkring 2 gram protein per kilo kropsvægt, du vejer, om du er cut eller bulk, så er sådan rimelig good to go. Du kan gå helt ned til 1,6 gram protein per kilo kropsvægt, du vejer, hvis at du ikke kan spise særlig meget protein, eller hvis du er i bulk. Og så hvis fedten ligger et sted mellem 25-35% af dit daglige kalorieindtag, så er det rimelig good to go. Sørg for, at du først finder ud af, hvor mange kalorier du skal have ved at bruge den formel, der står nede i beskrivelsen, og derefter, når du har det kalorieindtag, kan du regne dine makroer ud. Godt. Jeg håber, at det ikke blev for uoverskueligt, og jeg håber lidt, at formlerne nede i beskrivelsen kan hjælpe dig lidt til at forstå de udregninger, jeg lige kom med. Jeg ved godt, der var mange tal, og jeg håber ikke, at jeg rådede rundt i det. Om ikke andet, så håber jeg, at du fik noget ud af det, og hvis du skulle have nogle spørgsmål, så sørg for at stille et spørgsmål ind på enten min YouTube, eller skriv til mig på en af mine daglige spørgerunder ind på Instagram, eller på en af mine videoer på TikTok. Derudover, så vil jeg egentlig bare sige tusind tak, fordi du lytter med og støtter den her podcast. Det betyder utrolig meget for mig. Og som sagt, så vil jeg forsøge at få podcasten ud hver evig eneste mandag. Så sørg for, at du lytter med. Brug det eventuelt som en podcast, du bruger mandag morgen, når du tager på arbejde eller i skole, eller hvad du nu skal. De er omkring 20 minutter lange, så det er lige til og fra arbejde typisk, eller skole. Så hvis du lige skal have en Monday boost of training knowledge,
så er det kommer an på din podcast. Tusind tak, fordi du lyttede med, og vi lyttes eller ses med i næste uge. Peace out.